Velkommen til den her video. I dag, der skal jeg pakke valgtekort op. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pakker. Ej, det bliver spændende. Se hvad der er i den. Starter med den første her. Pakke op. Så har I set, der er en, der lige vender dem rundt sådan her, fordi det bedste det nogle gange er at forestille os. Se hvad der er her. Der er en Jens, og en Berit, og en vogtersejlet. Det var flot. Så har vi den næste pakke her. Gør lige sådan her igen. Og venner. Der er et Hermansen, og et Malou, og Mikado-kort. Som man også skal bruge til at holde håret, sådan nogle Mikado-pinde der. Altså. Næste pakke her. Der har vi Søren, den skiderik. Et armbånd og livskraften. Næste pakke har vi Holger Rasmussen, Søren, Tala og nødflødeskive. Sådan en kunne jeg godt spise. Se den næste pakke. Arkeologredskaber. Der er noget, jeg glemte her bagved. Julegave fra Anker. Og en væsendetektor. 3-stjernet eller 3-fodaftrykket. Lækkert. Næste pakke her. Der er selveste Valde. Celines tørklæde. Og en Knud. Jeg ved, at I samler på. Fedt. Okay, mange vasser. Så har vi så den her. Og et armbryst. Og Karoline. Og en dumpling. Det var den sidste pakke. Så er guldkortet her i. Der var en drone. En pengekasse. Og livskraften. Desværre en guldkort, men der var en Knud. Så lykke med ham.